Vi er klar igen. Hej hej, goddag. Goddag. Kom ind til mig. Prøv at komme ind til mig, jeg har lige fundet en hel masse. En hel masse goodies. Ja, fandme redstone og iron og guld og alt muligt lort. Ja. Sick. Du var heroppe. Nej, du var ikke heroppe. Du kunne lige så fornemme på det hele. Du er den her vej. Hvor mange har jeg egentlig? Hvis du finder et kæmpe stort creeperhul, så er det nok mig og en creeper. Det må da vist, jeg kan se det. Som har hygget sig lidt, men... Åh, særlighed. Åh! Prøv at se, hvor meget jeg fandt. Surprise, jeg er diamantholder. Jeg bærer diamant. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stykker. Det er nice. Jeg skulle lige så kalde det team. Og det var bare, jeg rendte bare forbi. Jeg havde ikke mærke til dem, ikke? Jeg var bare, jeg rendte bare af. Jeg gik bare. Så kom jeg til at stå og kigge på en creeper, står han. Så kan jeg bare se sådan noget blot. Det er sgu da, det er sgu da diamant, det der, tænkte jeg sådan. Nice. Fuck, man, det er sgu da diamant. Det er nice. Det er fandme fedt, man. Du har været den der vej, ja. Pickaxe er også snart ved at være væk. Der røg den. Så er det godt, man har en ekstra. Prøv at se, hvor meget vand. Der er guld der. Nice. Gold. Ja, lapis lazulis. Gold, gold, gold. Åh, det går lige med det der vand væk. Bum. Ja. Bum. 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 Hvis du lige tager det, så... Det er hermed taget. Jeg skulle lige sige, at der står noget der rundt om hjørnet her. Da da da. Magnus, jeg fandt sådan en ny cavern her, eller rift. Åh, oh, fuck man, prøv at se hvor meget iron der er der altså. Bag dig, bag dig, bag dig, bag dig, bag dig. Au. Så den egentlig godt. Jeg overkød bare ikke at slagte den. Du skånede dens liv for et split sekund. Ja, indtil den begyndte at skød på dig. Så fik den tæsk. Ja. Skal du have nogle tæsk, hva'? Ja. Jeg ved ikke, skal vi... Det var ikke sådan forfærdelig meget iron, der var der. Nej. Skal vi undersøge... Jeg ved ikke, skal vi undersøge den rift der? Eller skal vi gå op og putte vores... Er det ikke en rift, vi er i? Jo. Altså jo, men jeg fandt en ny en. Dernede var man op til. Op i huset, fordi der æder med mig godt nok meget lort her. Ja. Eller jeg har i hvert fald godt nok også meget lort. Det kan være. Kan du finde den op igen? Hvis du kom herom fra, hvor du... Wow, der var meget lavet. Det er forkert vej. Wow. Det her, jeg fandt det nye her. Det er et forkert vej. Den er vej. Vi sælger lige sådan en, så ved vi, at... Forkert vej. Ja, nej, det, nej, for det er dernede. Jeg bare gør sådan, og så laver en dør ting, for det var dernede, jeg fandt den nye. Nej, men vi laver bare sådan en her, så ved vi, ja. Inden for den der, dernede, der fandt vi en ny. Ja. Det er op her, det ved jeg. Pas på lava. Ja. Her er stien op, nemlig. Super. Æble. Fand, havde du et æble? Nej, det er i virkeligheden. Nå, så du spiser æbler? Ja. Jeg er lidt småsulten herude på aften. Så gå med sådan en æble der. Mm-hmm. Det er op her. Åh, jeg er det på fældet igen. Jeg vidste engang, vi havde alle de trapper. Eller... Det er mig, der har lavet det. Ja, du laver trapper til alt. Den her vej, det er den, jeg plejer at gå ned med. Så skal man op her. Lav lige noget lys. Op her. Forbi sandet. Så er man næsten op, så står der den der. Åh. Oh. Oh, satan. Årh, two day battle. Hold kæft. Årh, der mange. Se. Så der lige. Jeg så dig godt, creeper. Pas på. Creeper lige her under højden. Wow. Og vi er så tilbage igen efter lidt en lille bitte smule lag. Lille smule. Ja. Kæmpe lag. Ja. Så meget lag, at Andersen ikke kunne se, hvad jeg lavede. Nå, kom. Den kommer. Og Magnus, han kunne så ikke dy, så mens jeg lige lige fikset problemet. Så han lavede lige loft på vores hus. Og plantede lidt træer. Ja, og et eller andet oppe på højen. Deroppe. Ja. Nå, men vi havde jo en masse gode ting. Jeg har 7 diamanter. Jeg har obsidian, en. Og
Jeg har en enkelt diamant. En enkelt diamant. Ja. Har du noget guld? Jeg har 5. Og redstone, så skal det have 1. Har du nogle apples? Nej. Nå. Det er, men jeg har åbenbart røg meget af redstone. Hvad? Jeg røg meget af redstone, det fatter jeg ikke lige. Jeg tænkte, skal vi bygge en nederportal her? Det kunne herinde, eller? Nej, ikke herinde, men her omkring. Det kunne måske et eller andet sted. Ja, vi bygger et eller andet, det skal se sejt ud, mand. Hvorfor har vi ikke noget crafting table? Jeg skal bruge det, mand. Ind i der hus. Yay, et kompas. Har vi noget flint? Jeg svær mig ikke. Jo, jeg har noget, jeg har 6. Okay. Ah, 6. Okay. Nu, sjovt. Meget. Ja. Hey, kompas. Har du taget alt det egen, der var herinde? Ja. Vil du lige sætte det over? Sådan kan du også være gør. Støvsuger, der er støvsuger. Læg støvsuger. Jeg sover. Du sover. Hvor er du henne? Hvor tror du? I dit værelse. Og en værelse. Ja. Ah, min mave. Da da da. Okay. Nej, det var pænt. Jeg begynder at lave noget flint and steel. Ja. Jeg tror har du noget jord? Jeg har 5. Okay. Hvad skal du lave? Så laver vi det ud af noget nu. Hov. Hvor synes du, jeg skal bygge den anden? Jeg prøver, jeg kigger lige omkring. To sekunder, jeg laver lige noget herinde. Jeg tror lige, at jeg laver hjørnerne af stone brick. Kunne ikke det? Til portalen. Venter lige på, at det brændte det der. Hvad er du ved? Du vil lave et sted til det, eller hvad? Ja. Ja. Ja, mand. Skal vi have noget mere jord? Okay. Så skal den være derinde. Derinde i. Ja. Bruger godt nok lidt meget træ på det her shit, men Hvor skal man så gå ind hen? Ud mod vores hus. Den der var ikke på. Er det meningen, der skal være to lag af det her? Er det det? Ja. Åh. Oh. Det var ikke meningen. Væk med det. Jeg har egentlig ikke nogen økse. Punch it. Oh, der er ikke to lag der, er det? Hvad? Der er ikke to lag der. Nej. Hvad laver du? Jeg kan lave døren. Nå, så du vil grave den ned, så? Ja. Nå. Ja, det kan vi egentlig også bare løre med. Det, hvad synes du? Prøv lige... Nej, vi graver den ikke ned. Det gør vi ikke. Så det bestemmer du. Så bare sæt, så laver vi en crafting table, og så laver vi... Ah, der står en torch. Lort. Nej. Nå, var det ikke sådan, du havde lavet det? Bare lav det åbent igen. Nå. Så har jeg lige sådan en idé. Ah. Godt, jeg skal ind og hente noget. Nå. Mere. Det så skulle have været sådan her. Det er surt, det der. Nej! Ja. Sådan. Kan du ikke lige hente 2 mere? Ja, 2 mere, og så er til din. De er kisten. Ja. Har du ikke mere? Nej. Jamen til at lave hjørner dernede. Så må du også godt tage... Det er smoothstone, der er i ovnen med. Se. Nå. Jeg skulle kun bruge 2. Ja. Oh. Voila. Voila. Sådan. Den skal da være høj. Nå.
til hjørnerne. Det vil jeg ikke engang. Nå. Og så gør vi sådan der. Og sådan der. Smart. Er du klar? Jeg fyrer op for da, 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 fedt. Så synes jeg lige vi skal lave bagsiden for at vikle lige. Det kan du lige, så skal jeg lige ind med nogle ting. Den skal vi nok have med, hvis det var. Har du nogle torches? Ja. Så tror jeg lige vi skal light den op nemlig. Okay. Hvor er det? Der var det meget kul. Sådan. Sådan. Jeg tror jeg lige tager noget mere sten med. Har du noget sten? Nej, jeg har ikke noget sten. Nå. Det kunne være vi skulle tilbage efter nogle flere materialer i huset. Måske vi skulle have noget finde nogle creepers og så få noget TNT. Så er det lidt nemmere at få sten, synes jeg. Ja. Så bare springe en enkelt af gangen, så vi ikke springer det, vi lige har fået, jo. Ja. Sådan plejer jeg altid at gøre, når jeg spiller længe. Ja. Jeg plejer også altid at ende op med at have 10-15 TNT nogle gange, men jeg bruger det bare aldrig. Jeg skaffer lige noget sten til Jeg er faktisk lige i gang med. Okay, men det er også fordi de der ghasts, de kan ikke springe gennem sten. Så det er godt nok. Sten har jeg overhovedet. Okay, det er vist nok. Jeg udsmykker den bare lige. Det er nok også en del lige at rende tilbage med diamantpickaxen. Ja, så jeg tror bare du kun skal tage stenen med. Jeg skal også lige nogle materialer. Jeg synes, kan du ikke lige tage nogle torches? Og så lige jo, jeg har rigeligt. Sæt nogle rundt omkring og en her. Ved du hvor længe vi er i gang nu? Nej. Ja. Men jeg ved, du har styr på det på et eller andet tidspunkt. Men jeg tror snart, at vi har været i gang med... Jeg ved, hvem hvor. Ja. Men er du i gang med at lave en bagved? Bagved? Ja, noget sten. Du kan helt færdig med. Ja, sten. Men jeg tror altså, vi skal til at holde, fordi jeg tror faktisk, vi har været i gang med Ja. Med det her et stykke tid nu. Det har vi nok. Så tager vi... Så tager vi næste episode. Så tager vi den anden dag. Nå. Hold da kæft. What the fuck? Hey, Enderman. Jeg tror lige, det var dig. Hold da lige være med at kigge sådan på. Knock den! The battle. Nå. Hvor er du der? Oh shit. Der. I'm gonna come kick here. Yes. Stupid makker. Hvor er du nu hen? Deroppe, nej. Åh, her. Inde man. Kom til, kom til, kom til, kom til. Der er den. Hey. Der. Der. Hyder. Hvad fanden? Du skal fandme ikke flyve væk, mand. Så tager jeg den. Så tager jeg den. Nej, fuck. Min stone pick, eller min... Så tager jeg da kraften også bare. Yeah! Oh, den gav kylling. Kun experience. Sådan. Så næste episode, så kan vi ved ikke, om vi skal rende tilbage efter noget sten, inden vi tager afsted eller et eller andet. Ja, jeg tror, vi siger... Ja,